Hun tissede på mig igennem et længere stykke tid, så jeg var nødt til at skulle ud og skifte mit tøj og mine remedier i lommen bagefter. Jeg bruger en stor del af mit arbejdsliv på at undersøge kvinders underliv. Jeg er yngre læge i det gynækologiske speciale, og det kan give anledning til rigtig mange spørgsmål. Folk de tænker om, ikke jeg bare er pervers. Det kan også godt være, at de undrer sig over, om man kan have et normalt sexliv med sin kone derhjemme. Man kan sagtens have et normalt sexliv, selvom man arbejder inden for gynækologi. Det er altså ikke en fetish, og der er ikke noget seksuelt i det. Det er ikke derfor, jeg har valgt jobbet. Når jeg trækker i arbejdstøjet, så er jeg på arbejde, og det er uanset hvem, der kommer ind der. En af de mærkelige ting, jeg oplevede i forbindelse med at skulle udføre en gynækologisk undersøgelse, var, at jeg fik en stor tå ind i min mund. Noget af det, der tiltaler mig ved jobbet, er, at det er meget alsidigt. Jeg synes, at de sygdomme, man arbejder med, er rigtig spændende. Og så synes jeg, det er virkelig fedt, at man selv laver en stor del af undersøgelserne. Som ung mand i specialet var den første en grænse, jeg skulle hen over. En anden mærkelig oplevelse, jeg havde, var, at jeg i forbindelse med en undersøgelse fik en kvinde, der havde lidt problemer med vandladningen, og hun tissede på mig igennem et længere stykke tid, så jeg var nødt til at skulle ud og skifte mit tøj og mine remedier i lommen bagefter. Alle mine notesblokke blev ødelagt, ja. Får man skifte ting ud. Mange kunne sikkert undre sig over, hvad en mand overhovedet har at skulle gøre i sådan et kvindespeciale, men jeg tror ikke rigtig på kønsroller, og jeg tror, det er rigtig godt med forskellige personligheder, som kan bidrage med forskellige ting. Det behøves ikke kun at være kvinder, bare fordi det handler om kvinder. Der er nogen, som måske kunne være lidt bekymret for, at de bløder i forbindelse med, at jeg skal undersøge dem, og hvordan de har barberet sig, og om jeg ikke bemærker, at der er noget, der lugter. Men når man har været i lægebranchen, så har man set og lugtet til lidt af hvert. Jeg havde en ung kvinde, der kom ind til mig, som ikke rigtig ville kigge mig i øjnene, og hun ville egentlig ikke så gerne helt uddybe, hvad der var foregået, men hun mente, at der var noget oppe i hendes skede, som hun ikke kunne få ud. Og jeg fandt en kapsel fra en plastik sodavandsflaske. Desværre så fik jeg ikke den fulde historie om, hvordan den var endt deroppe. Men det kan man selvfølgelig kun undre sig over.